Man skifter sprog op i funktion og sprog. Så for alt efter om det skal være for markering, afsnit eller fejltekst, kan du vælge sprog. Ja. Man kan lave opstillingen ved de her to knapper, og det var til tal eller punkter. 5. Indsæt en tabel. Der er et tabeltegn heroppe. Eller copy-paste. Indsæt sidehoved, sidefod og sidetal. Indsæt er der sidehoved og sidefod. Bagefter, hvis du har lavet sidefoden, kan du gå ind under indsæt, felter og sidetal. Man kan indsætte billeder og tekstboks oppe i bum. Indsæt billede fra en fil, eller man kan copy-paste, eller ramme, og så områdning, ingen. Så får man sin egen lille tekstboks. Man kan rette margene på sit dokument ved at trække de her små pile op i toppen. Man kan lave et sideskift i sit dokument ved at vælge et sted i sit dokument, hvor man vil lave et sideskift, og trykke Ctrl Enter. Man kan indsætte fodnoter i sin tekst ved at gå op i Indsæt og under Fodnoter, og så har man en fodnote, hvor man så kan skrive sine referencer. Man kan indsætte indholdsfortegnelse ved at gå op under Indsæt, indsigter og overskrifter, og så kan man tilføje en overskrift. Man kan indsætte kommentarer ved at trykke Ctrl Alt C. Kommentar. Søg og erstat funktionen er der. Så skal du søge efter noget som søg, skift ud med søg ikke. What? Ja, undskyld, erstat. Ja, når den markerede den, så vil vi erstatte. Sådan færdigt. Man kan trykke for indsæt form, man kan trykke F2 og skrive linje igen. For at formatere tabeller, så skal du tage stregen i midten og trykke. En tilfældig funktion. Man kan gemme en fil ved at trykke Ctrl S og vælge placeringen. Ind under en, bare.